folk, det eneste, som de kender jo til autismespektrum, det er jo Rain Man. Ikke? Jamen, altså, kan du se på mig, jeg opfører mig jo ikke ligesom Dustin Hoffman her. Da jeg fik at vide, at vi skulle bruge autister, der tænkte jeg nok som så mange andre, at det var sådan et eller andet Rain Man-lignende, der kom ind. Det er altså ikke helt tilfældet, de er langt mere normale, men det de godt kan, det er, at de kan godt lide gentagelse, de kan godt lide at gøre de samme ting igen og igen, og så er de perfektionistiske. Og så derudover er der jo faktisk nogle af dem, der har langt flere kompetencer, end jeg havde troet. 2 af dem er rent faktisk uddannede ingeniører, men kan nok ikke håndtere presset fra arbejdsmarkedet, som det er ellers. Ja, den ene af dem har faktisk lavet et program, mens han har været her, så det selv udfylder DMS-sagerne. Så ja, jeg har været ret imponeret. Om man har Asperger-syndrom, eller man har Tourette-syndrom, jamen altså, det er jo, man kan have det i hvilken som helst form. Om det er i svær grad eller mild grad, for eksempel, jamen du er trods alt stadigvæk en person. Det er egentlig eksisterende kunder, der skulle flyttes fra det gamle risikosystem over i det nye i DMS. Så det var jo egentlig bare en rutinebred opgave, som ja, der var ikke rigtig nogen, der sådan brændte helt vildt for det, men det skulle jo gøres. Så det sad vi og gjorde, og det tog rimelig lang tid. Til gengæld så synes Silkeborg-kontoret, at det gav meget værdi til dem, at kunderne blev oprettet, og de ikke skulle sidde og gøre det. De har fået sådan et lille lukket kontor nede ved VVS. Det er jo altså åbne kontor herovre, men de har så deres eget lille lukkede kontor, hvor de sidder og løser opgaven inde. De har fået en masse Excel-ark, som vi har haft sendt ud til kontorerne, hvor de så har udfyldt forskellige data på kunderne. Vi sidder og datamigrerer. Det går jo så ud på, at vi skal jo tjekke navne, adresser, virksomhedstypen er korrekt, om CVR'et det ligger korrekt i det ene system eller det andet system, og om det er et datterselskab eller ej. Og jamen, hvis det jo passer, jamen, så er det jo fint. Og hvis det ikke passer, jamen, så må vi så rapportere en fejl tilbage, og så er der jo nogen, der skal rette det. Jeg har ikke været hos så mange forskellige internationale store virksomheder som Deloitte her, men det er jo selvfølgelig en lidt anderledes virksomhedskultur i forhold til, hvad jeg ellers har prøvet at opleve. For ellers, normalt der kommer jeg jo ikke ind i skjorteærmer eller et jakkesæt hver evig eneste dag. Det er jo sådan en vis kutyme her i forhold til for eksempel TDC, som jeg sidder og arbejder hos. Jamen, der kommer du jo bare ind, som du er.